Hej, jeg hedder Tina Lund. Jeg hedder Allan Nielsen. Og vi har det her skønne sommerhus, som vi simpelthen er så glade for, og vi har haft det i 2 år og bruger det meget, men vi har altså også besluttet, at vi gerne vil udleje det lidt. Og da vi først vælger og træffer beslutninger, vi gerne vil leje ud, var det allerførste møde med Novasol jo så vigtigt. Og der møder vi Morten fra Novasol af, som gennemgår mulighederne. Han gennemgår Novasols rækkevidde i forhold til udlejning, indtjening. Og der må vi bare sige, i forhold til indtjening og at sommerhuset er fully booked, har han jo til fulde levet op til det, han lovede. Og det, der er rigtig vigtigt for mig, det er jo også, at man lejer sit private sommerhus ud, hvor vi har vores egne ting i. Og jeg vil bare sige, at der bliver passet rigtig godt på sommerhuset, og det betyder så meget, den der tryghed, man har. Hvis jeg skal beskrive vores oplevelse med udlejning via Novasol, vil jeg sige, det aller vigtigste, nemheden, hvor der var minimum af arbejde for os selv som sommerhusejer, når man lejer ud. Og ved brugen af deres app, hvor alt bliver så overskueligt for os i dagligdagen, det er, hvornår er der en lejer, indtjeningen og ejerspæring, hvornår man selv kan bruge sit sommerhus og fleksibiliteten i det. Det betyder så meget. Og det, jeg egentlig også rigtig godt kan lide, det er, at man kan se, hvem der lejer sommerhuset ud. Man kan se, om der kommer 4 eller 5, eller om det er børn, der kommer. Og det kan jeg godt lide at følge med i på appen. Det synes jeg er rart. Vores oplevelser med Novasols ejerservice har været upåklagelige. Der har været udfordringer med vores opvaskemaskine. Man får et opkald fra dem. Og hvis man ikke lige kan tage den, man sidder i et møde, man laver noget andet, så ringer man bare op, og hurtigt kommer man igennem. Og til tider så har det jo været, at de har sendt en mand ud, og lige pludselig så ringer de tilbage, eller man får den her oplysning, jamen nu er det udbedret. Så nemheden ved at bruge ejerservicen har været upåklagelig fra vores side af. Og en af de sidste ting, vil jeg sige, som er rart, det er, at der bliver gjort så grundigt rent. Det vil sige, at du kan næsten ikke se, at der har været nogen, der er brugt. Så når du selv kommer op og skal bruge dit sommerhus, så står det som, du faktisk selv gerne vil have det. For mig er det vigtigt, at man føler sig tryg, fordi det er jo vores private sommerhus, vi lejer ud. Og jeg føler mig rigtig tryg ved Novasol, så jeg kan varmt anbefale det til andre.